Hej, mit navn er Mathias Koldring, og det her det er alt det gode ved buejagt. Vi er på Selsø Lindholm Gods, hvor vi skal møde herregårdsskytten Thomas Jensen, der skal fortælle os lidt om vildtpleje i foråret. Hej. Hej Thomas. Velkommen til. Ja, tak for det, og velkommen til alt det gode ved buejagt. Vi er jo hen for at besøge dig, så du kan fortælle os lidt om, hvad det indebærer at lave vildtpleje i foråret. Ja. Men inden vi kommer så langt, kan du så ikke fortælle lidt om, hvem du er? Jeg hedder Thomas Jensen, og har været udlært herregårdsjæger i 8 år, og arbejder her på Selsø Lindholm. Har været en sæson nu, og gør en del ud af vildtpleje og sidder her. Og så er du også buejæger. Og så er jeg buejæger med stor passion. Ja, og du har jo, som jeg har forstået det, været buejæger nærmest hele dit liv, eller i hvert fald været med på buejagt. Ja, jeg fik jagttegn, da jeg var 16 til både hagl og bue og riffel. Ja. Og første gang jeg skød med bue var i Afrika, da jeg var 10 år. Og jeg skudt med bue, siden jeg var 3, så jeg har været lidt rundt. Så du har været lidt rundt, ja. Det lyder rigtig godt. Men det er jo mest i forhold til din faglighed som skytte, at vi skal tale i dag. Ja. Og vi skal ud og se 3 områder. Vi skal se en mark, vi skal se remise, og vi skal se skov. Hvor jeg vil prøve at spørge dig lidt om, hvad du vil anbefale, at man som buejæger er opmærksom på i forhold til vildtpleje på de her områder. Er der noget i forhold til, sådan, inden vi starter, at du tænker, nu det her er jo et stort gods, i forhold til, hvis du selv er buejæger og har et lille stykke land, er der noget forskel i forhold til det? Der er jo ingen tvivl om, at der er noget forskel i, at der er noget mere areal at gøre, end noget vildtpleje på. Så man kan selvfølgelig også sige, at man gemmer lidt mere på den enkelte buk, for eksempel hvis det er en buk, man vil fokusere på. Så er der større chance for, at den bliver her, end at den går på naboen, fordi arealet er selvfølgelig større. Ja. Og så kan der jo også være noget økonomi på noget på det, ikke? Ja. At der måske, altså her er jeg jo ansat til det her. Ja. Jeg får løn for at lave det her. Den almene buejæger, han gør det af ren interesse, og har måske ikke de samme midler, som man har haft her. Fedt. Jeg glæder mig til at høre om det. Skal vi gå hen i din bil, der er lidt mere egnet til at køre ud og se på terræn end min? Lad os gøre det. Super. Og hvad har vi her, Thomas? Jamen her er vi kommet ud til en remise, der ligger i et skovbryn, som vi bruger lidt til pleje til råvildtet og til opholdssted. Og den har vi plejet her i februar, har jeg været ude at pleje den. Ja. Og lad mig prøve at vise noget af det, jeg har gjort. Ja. Man kan se, den har været relativt åben indenunder, ikke? Ja. Og en af de ting, jeg mener, der er rigtig vigtigt for råvildtet, det er, at der er noget mere tykning og noget mere dækning til dem. For at de har noget mere læ, når det blæser, og for at skabe noget tryghed i dage, hvor der er gæster i skoven og områderne. Ja. Så det, jeg har gjort, det er, at i den side her, hvor der er en hel del tjørn, der er halvfældet cirka halvdelen af dem. Ja. Og en halvfældning betyder, at man skærer cirka 2/3 igennem, og så lægger man den ned, som man kan se her. Og det gør, at træet egentlig lever videre. Ja. Så det vil sige, at der kommer både blade og blomster osv. på den her tjørn igen. Ja. Hvilket gør, der både er noget altså det giver noget mere dækning, og der er føde til vildtet af dem, der lever af det, ikke? Ja. Og der har jeg cirka taget hver andet træ i den yderste række hele vejen igennem. Og så har der stået nogle store rødælder inde, som man har brugt som armetræer. Ligesom for at hjælpe med at få de yngre eller mindre buske træer op,
Og dem har jeg også fældet nu, fordi nu begynder de at skygge for meget. Og så dør de andre buske nedenunder, hvis ikke man fælder dem nu. Ja. Så det er det, vi har gjort i den her side af remisen. Okay. Og er det primært til rådyrene, at det der, eller er det... Det er til både råvildt, fasaner og markvildt generelt, altså og jordrugende fugle. Ja. Det skaber også en god dækning for fasaner. Ja. Både for ræv og rovfugle. Ja. Det er ikke mange rovfugle, der gider at slå ned igennem det her for at fange en fasan. Det kan man godt se. Så det er egentlig til alt vildt, det gavner det her. Okay. Og nu taler vi jo om, at det her det er til foråret. Er det noget, man gør specifikt til foråret, eller er det fordi nu passede det lige med, at det skulle du, eller hvad? Jeg synes, det er bedst at gøre det om foråret, specielt februar-marts. Ja. I den forstand, at råvildet begynder at sætte lam her i slutningen marts, start april. Ja. Begynder de første rådyr at sætte lam. Så der skal man helst ikke forstyrre for meget, fordi de vil jo gerne se de for eksempel noget her. Så derfor synes jeg, det er bedst i februar-marts måned, efter jagtsæsonen og inden dyrene sætter unger. Ikke? Okay. Er der noget andet i forhold til en remise, man skal tænke på den her årstid? Man kan jo altid plante til. Altså, man kan altid udvide den, og nogle gange er der kommet en bar plet, fordi tingene ikke er kommet der. Ja. Så er der også her i foråret, at man skal begynde at tænke på, om man skal plante efter. Okay. Og det kan også være, at nogle af granerne... Og hvad er det, du vil plante der? Hvis jeg er helt uvidende, men jeg har lige fået mit eget jagtområde, hvor der er en lille remise, så hvad skal jeg ud og plante? Hvis det kommer an på, om det er med henblik på føde til råvildt, eller til vildt generelt, eller om det er med henblik på dækning. Ja. Og så er det også, om man har meget tryk af dårvildt, eller ikke har tryk af dårvildt, om man vil hegne eller ikke vil hegne. Så det er sådan lidt mere bredt spørgsmål. Okay. For hvis man ikke vil hegne det, så kan sådan noget som snebær være rigtig godt, fordi det vil vildtet ikke spise. Og lige sådan med sitkagrænder vil de heller ikke lige så meget spise. Men bukkene kan selvfølgelig stadig feje på det, men ikke i samme omfang som smegene. Men så hvis jeg er relativt ny, overtaget et jagtområde med en lille remise, så er det egentlig her, du vil starte? Helt klart starte med på den her årstid. At fælde lidt. Ja. Det synes jeg mange gange, at det der er manglerne, når man kigger rundt i landskabet, det er, at remiserne ikke bliver plejet og holdt ordentligt. Ja. Og lige sådan med grænder, som vi har herovre. Mange gange når de at stikke af fra folk, hvis man kan sige det sådan. Ja. De når at blive for store, og så dør de nederste grene. Ja. Og så er den egentlig åben og kedelig i bunden. Ja. Så det gælder også om at have noget ordentligt i bunden, som de så, altså der kan være dækning for vildtet. Ja. Og det er jo det, der gør, at vildtet gerne vil være der. Ja. Det er jo, at der skal være ro, og der skal være føde, og der skal være dækning. Ja. Det er de tre sådan, grundprincipper for, at vildtet gider være på ens areal. Ja. Og her kan I se, der har jeg også lavet en hel del i det grænstykke her. Ja. Den yderste række af grænderne her har jeg fældet helt. Ja. Og de bliver fjernet på et tidspunkt. Og det har været gjort for at give noget mere lys til snebærne, der står her på ydersiden, for at de har bedre mulighed for at brede sig og blive større. Men du fjerner de gamle hele den række her gør jeg. Okay. Og så de grænder, der er inde i selve stykket her, der har jeg fældet der er fældet hver anden række. Ikke at der er nogen facisliste på, om det er sådan, men så har jeg startet et eller andet sted. Ja. Og jeg har fældet hver anden for at skabe noget mere plads til de andre. Ja. For at de nederste grene kan få mere lys og få lov til at sætte nogle bedre grene igen. Ja. Og dem fjerner du også, så du reelt set... Nogle af dem gør jeg. Nogle af dem, okay. Nogle af dem gør jeg. Men igen, det er også... Fordi hvis jeg bare fjerner dem helt nu, så er den endnu mere åben, end den var før. Ja. Det er sådan lidt... Egentlig skulle det have været gjort for et par år siden, eller 3, men det er lidt et forsøg på at indhente det, som vi har været bagefter. Ikke? Ja. Noget andet, jeg ville have haft gjort, hvis det var, at det var blevet stukket endnu mere af, så ville jeg nok have taget halvdelen af alle grænderne og fjernet helt, og så plantet nyt, start forfra. Okay. Fordi ellers har vi egentlig bare et stykke, der bliver dårligere og dårligere gennem årene, ikke? Til vildt. Okay. Og hvordan er det så, betyder det noget for den her, hvad kan vi kalde det, udtynding i forhold til dine jagtmuligheder? Altså har det også en betydning, eller er det ren vildpleje, det her? Det er både vildpleje, og så er det også med henblik på at skabe bedre levevilkår for at vildtet vil være, ikke? Ja. For ligesom at hæve bestandstætheden, og for at
Okay, men det er ikke for, at du selv, eller det er nemmere at bevæge sig igennem, eller hvad? Nej. Det er ikke, nej, det er ikke. Som udgangspunktet er det vigtigere for mig, at vildtet vil være her, og så skal jeg nok finde et sted, hvor jeg kan sidde, hvor vildtet kommer forbi på et tidspunkt, end at jeg laver det for, at jeg skal komme ind til vildtet. Nej, okay. Jeg vil hellere have, at vildtet er helt ro her, og så kan jeg så sidde for eksempel i min stige herover, når vildtet kommer ud, og så kan jeg skyde til det der. Okay. End at jeg skal ind i selve stykket. Og, men det giver mening. Ja. Fedt. Skal vi tage ud og se på en skov? Lad os gøre det. Så Thomas, nu er vi i skoven, og til forskel for remisen, som vi lige var ude i før, hvad skal man så være opmærksom på her i forhold til vildpleje? Jamen, først og fremmest skal man holde sig rigtig gode venner med skovfogeden, eller ham, der plejer i skoven i hvert fald. Ja. For det er ikke altid, at vildpleje og skovdrift går bedst hånd i hånd. For de vil jo gerne lave produktionsskov, hvor de får høje lige stammer, som de kan bruge til planker og så videre, ikke? Ja. Hvor at til vildpleje vil man jo helst gerne have lidt underskov og så videre, som vildtet kan gemme sig i. Ja. Så hvis man kan få dem til at holde lidt igen med at tynde alt for hårdt ud i det, eller at de tynder meget hårdt ud i det, sådan, så der kommer mere luft til bunden, for at der kommer noget mere undervegetation op. Men det vi har her, det er jo ret tæt skov. Det er det, og det er jo desværre et af de områder, som på et eller andet tidspunkt vil blive tyndet ud, for at der er nogle af træerne, der skal have bedre levevilkår for at blive til tømmer og så videre, ikke? Okay. Så hvis det nu er dig selv, der har lejet et stykke skov eller et eller andet, så reelt set, så den vildpleje, man kan lave, det er begrænset i forhold til når vi så en remise før? Det er det, for det er jo lidt over større arealer og så videre som regel, ikke? Og der er også... Så det kan være, ejeren har et eller andet, ville have sagt med hensyn til skoven, men der er lidt andet, andre vilkår, kan man sige. Men plejen er egentlig meget det samme som i en remis, for eksempel. Hvis du har noget gran, vi kender alle sammen de her store åbne granskove, egentlig, hvor du egentlig kan sidde og kigge langt ind under. Ja. Og de er jo relativt uattraktive for vildtet, sådan rent fødemæssigt og dækningsmæssigt, ikke? Okay. Så altså, kom ned og få fældet et par træer, hvis man kan få lov til det, for at der bliver noget underskov. Godt nok dør det selvfølgelig på et tidspunkt, men der bliver noget dækning til vildtet, som de kan sidde eller gemme sig i, og de kan ryge hen og nappe lidt af nogle blade og nogle nåle osv. Ikke? Og var det sådan en halv fældning, ligesom vi så på remisen? Nej, ikke når vi kommer ind i så store skov, så er det bare helt rundt, når det er ren vildpleje. Ikke? Og er der noget, du selv vil plante eller gøre her i foråret? Altså jeg går ud fra, at det er det samme, vi taler om som med remisen. Nu et forår, man skal til at gøre noget klar til næste. Er der noget, du vil plante eller så i skoven, uden at blive uvenner med skovejeren? Jamen igen, det kommer meget an på terræn og område, men altså tykning er jo, kan man næsten aldrig få nok af, vel? Så noget rødgran er rigtig godt til at lave en god tykning, men man skal selvfølgelig pleje den ordentligt, for at man får tyndet den på et tidspunkt, sådan så at den sætter grenen helt ned til jorden. Når juletræerne på et tidspunkt bliver store nok, så de egentlig godt kan klare sig selv, så hvis man kan få lov til at tage hegnet ned, for eksempel, så er der rigtig gode muligheder for vildtet derinde til at søge dækning og ly. Men er det fordi det der med det tykt, og det går langt ned, så det handler om, at man ikke skal hæve skoven, eller hvad det hedder, hæve bunden? Ja, altså det er jo for at få nogle grene helt ned til jorden, for at få noget dækning, så de kan komme, altså sidde og trykke sig osv. Ellers kan en skov godt risikere at blive meget åben. Ja. Og det risikerer man for eksempel også, hvis man har et højt tryk af dåvildt. For de når lidt højere end råvildtet, og de spiser meget bredere end råvildtet gør. Ja. Så det kan komme lidt an på det, så derfor vil man gerne have det lidt ned til jorden.
Men en anden god ting, hvis man har et stykke her, som egentlig er sådan okay tæt, så få lavet en lille lysning inde i området, sådan, så de kan komme lidt væk fra vejen, og så kan de stå herinde i noget lysning og få lov til at græsse lidt i fred, ikke? Og det kan også være godt til at sætte en stige op, og så kan man skyde der, hvis ikke der er for tæt selvfølgelig, ikke? Ja. På remisserne, at det her, det handler om vildpleje og ikke omkring at gøre jagtterrænet tilgængeligt, men der er så lidt i det, måske altså det her med at sige, at sådan en tykning, det egentlig også kan give dig en fordel som jæger, men stadigvæk så er det ikke det, der er din pointe i forhold til vildplejen. Det handler om at give gode vilkår for vildtet. Man kan sige, du kan gøre nok så meget jagtteknisk med, at du kan sætte din stige op det rigtige sted, og du kan finde det helt lige perfekte træ og så videre, men hvis vildtet ikke vil være på dit areal, så får du ikke skudt noget alligevel. Så det er langt vigtigere for mig at gøre arealet attraktivt for vildtet, og så skal jeg nok finde en mulighed for at kunne skyde til det på et tidspunkt. Ja. Og til sidst nu man har jo lidt tendens til at tale meget omkring at tiltrække det forskellige hjortevildt, men hvad med småfugle eller fugle og andet sådan noget, hare og så videre. Gør man noget i skov her, særligt i forhold til dem, eller er det samme? Ikke sådan direkte. De fleste, altså både fasanen og agerhønen og så videre, det er jo markvildt, og lige sådan med haren. Så det er jo mest noget, der vil leve på kanten af marker i skovbrøen, levende har en remisser og så videre, ikke? Så skoven, det er sådan hovedsageligt hjortevildt, man har i tankerne der. Okay. Nu er vi jo på vej til at bevæge os igennem skoven og ud til marken. Skal vi tage ud til marken og så høre, hvad vi kan gøre af vildpleje derude? Fedt. Så er vi kommet ud på en flot mark, hvor der er noget levende hegn, som jeg kan forstå, så er der jo ikke meget vildpleje, man kan gøre ude på en dyrket mark, men det levende hegn opad til, det er der, man skal have sit fokus. Det største fokus er, altså man kan godt gøre lidt ude på markerne. Man kan få landmanden til lige at hæve såmaskinen på et tidspunkt, så der kommer nogle pletter ude på marken, hvor der ikke er noget, hvor der kommer alt muligt andet. Og lige sådan skal han selvfølgelig heller ikke sprøjte det. Det gør, at der kommer nogle oaser ude i den åbne mark, som gør noget godt for vildtet også. Og så kan man også få ham til at, hvis der er nogle kiler i marken, og få ham til at køre udenom dem, så kommer der også noget brak der, som også er godt for vildtet. Okay. Så det kan man egentlig godt gøre ude i det åbne landskab, eller på de åbne marker. Men ellers er det hovedsageligt inden langs hegnene her, der er fokusområderne. Ja. Og hvad gør du her? Jamen, her på den anden side af det hegn her, der har jeg egentlig en vildager heromme, som ligger, det ligger så hernede i hjørnet af det levende hegn, og så et lille skovstykke her. Ja. Hvor at der har været en blanding her, som en vildblanding har der været, som vi har slået ned nu her, fordi den stod relativt dårligt, og så giver vi den noget luft nu her, for at den kan skyde på ny, eller den omlægger i højst sandsynligt i år, men man kan slå den ned,
og så skyder den på ny. Meget af det, for eksempel cikorien, kommer rigtig godt igen. Ja. Og ellers er det jo lavet sådan nogle, det er jo også en kile, der ligesom er taget ud af marken her. Hvis ikke vi havde brugt det til vildt, så ville det jo bare være en del af marken. Ja. Og det er et lidt kedeligt område for landmanden at drive det her alligevel, så derfor ville det være en god idé at tage det ud til vildtet. Okay. Og ellers er det jo så levende hegn, hvor man kan lave en stribe ned langs hegnet med noget vildt af. Ja. Det skal ikke nødvendigvis være majs hver gang. Nej. Helst ikke. Nej. Majs er godt til mange ting, men sådan rent vildtplejemæssigt er det både pænere og bedre for markvildt, at der er noget, hvor der både er noget føde og noget dækning i for alle arterne. Ikke? Okay. Så igen en blanding med noget, lucerne og cikorie og boghvide og så videre for klovvildet, ikke? Og er det noget, nu spørger jeg helt uvidende her, men er det noget, hvis landmanden han siger, du kan godt lige få en meter der, men du må selv styre, hvad det er, der kommer på? Er det noget, man selv kan ligesom gå og bækse med? Det kan man sagtens. Ja. Det kan man sagtens. Så det kræver ikke en større pløjemaskine? Nej, overhovedet ikke. Nej. Det kræver ikke ret meget, hvad som vil. Man kan spørge ham, når han er lige i gang med at pløje marken, og man vil pløje det mere over, lige sådan, når han haver. Ja. Hvis han lige kan lade være med at så den inderste meter eller to eller et eller andet, så kan man selv få en blomsterblanding i, eller en brakblanding i, eller et eller andet, der er godt til markvildet. Okay. Så det er de der meter og plus ud indtil, at du kommer ud på den rigtige mark, at der betyder noget i forhold til vildtplejen op imod et levende hegn. Ja. Og lige sådan et hegn som det her, det er jo her er den relativt tæt, men det bliver mere og mere åbent, når vi når op i den anden ende. Ja. Så det er et hegn, som jeg har i tankerne om at skulle udvide en lille smule med en 4-5 rækker, for at det bliver bedre til klovvildt og markvildet. Okay. Og hvad med selve det levende hegn, når du nu siger, at du vil udvide det? Hvad er det så, du udvider med? Jeg kan se, der er noget slåen her og så videre. Er der noget forskel på, hvad det er, du vælger? Det er hovedsageligt buske, jeg vil vælge. Ikke? Ja. Så knap så mange træer, egetræer osv. Selvfølgelig bliver der lidt, men igen som ammetræer, som ligesom støtter de andre planter for at komme bedre op og skærmer dem lidt. Ikke? Ja. Men de vil blive fjernet på et tidspunkt igen, for ligesom at buskene kan buske sig mere ud og få bredere grene osv. Ja. Nu kan du se, at der er jo masser af fod, så du må jo gøre noget rigtigt i det. Og igen, altså høje træer som det her, nu er det relativt flotte egetræer, der står her, men normalt ville det være godt at fjerne så høje træer i sådan levende hegn. Ja. Fordi at de skærmer for de andre buske osv., men det er også det, man kalder kravetræer, fordi kraverne sidder oppe i toppen af de her træer, og så tager de æggene på redderne osv., når markvildet lægger æg i busken herinde. Ikke? Okay. Så derfor er det også en god idé at få de høje, kedelige træer ned. Okay, og så det er mere buske og den type? Eller buske og lave træer, og så igen, hvis man har et relativt nyt hegn, levende hegn, så er det også en god idé at komme ud og få fældet nogle af dem, og halvfælde, ligesom vi snakker om i remisen, sådan, så der bliver ved med at være tæt i bunden. Ikke? Ja. Det er som udgangspunkt godt i hvert fald. Så det er tæt i bunden, og så det her med at have en meter plus fra marken og ind, hvor der kan være noget. Ja, nu har vi så den meter, som vi snakker om, den har vi så på den anden side af remisen mere eller mindre. Ikke? Ja. Og hvad med, der er jo tit sådan lidt gamle stenbunker og så videre fra markerne, hvor man har renset dem op. Er der noget, man skal gøre specielt med dem, eller skal man bare lade dem være? Altså hvis man kan få landmanden til at lægge dem et sted, hvor at solen ligesom rammer stenene, så er det kun et plus, sådan så de ligger soleksponeret, sådan så at fireben og padder og så videre kommer frem. Og kan sole sig på de her sten. Ja. Fordi ellers er de her stenbunker egentlig super gode for markvildet også, eller for krybdyrene og småvildet. Ikke? Ja. Både for mus og fireben og så videre. Ja. Så sådan nogle stenbunker, de er super gode, hvis de ligger rigtigt med hensyn til sol. Ikke? Ellers må man selv arbejde lidt med at flytte. Ja, lige præcis. Men hvis man har alligevel en snak med landmanden, så kan man lige så godt få ham til at se, om man ikke kan lægge dem af samme sted, og gerne et sted, hvor der falder sol på den, ikke? Ja. Så er det rigtig godt. Andet, nu er det jo forår, vi taler om. Er der andet, du tænker, at man skal... Nu har vi været de 3 sådan klassiske jagtområder igennem.
og taler forår her. Er der noget, man ellers bør være opmærksom på som buejæger med eget jagtrevir? Nu her, giv det så meget ro ellers, hvis ikke du er ude og lave noget. Ja. Og så træk den lige en måneds tid eller mere, inden du begynder at kigge hvor bukken han går osv. Ja. Jo mere fred du giver det nu, jo større chance er der også for, at bukken han bliver i det område, han vil være i. Men ja, kom ud og lav noget vildpleje, og så giv det fred. Mega fedt. Super. Tak for snakken i dag, Thomas. Det har været rigtig spændende at have dig med og lære en hel masse om vildpleje. Og det her, det var jo et afsnit om vildpleje i foråret. Vi håber at vende tilbage med vildpleje i nogle af de andre sæsoner. Husk, at alt det gode med buejagt, det kan du følge inde på YouTube eller på min hjemmeside Ude Godt. Så skal vi takke FADB, som der er med til at producere de her små film om alt det gode ved buejagt. Og i dag har vi også haft 2 runnere med, som vi gerne vil takke for at have hjulpet med at hente sodavand og alle de andre ting. Kalle har selvfølgelig buen med, det var det, der var med bue i dette afsnit. Men ellers rigtig mange gange tak for i dag, og vi ses næste gang.